Jeg tror, jeg skal til at sove. Åh, og så er vi op. Klokken er snart 6. Jeg skal i skoledag. Men det er ikke en helt normal skoledag. Jeg skal nemlig til København med min klasse, og det tænker jeg, ved hvad. Vi skal ikke være oppe i skolen. Vi skal have det drenge i, på en studietur til København. Jyde ting. Skål. Så ja, jeg smutter ned med busstoppestedet nu, hvor det er, at vi skal afsted til København ned for Aalborg Busterminal A. Og jeg skal lige have nogle snacks, inden vi tager ned, så jeg skal ned i døgnnetto, så skal jeg løbe hele vejen ned til busterminalen ned fra Vesterbro A. Hey Google. Turn off the lights. You got it. Turning 5 lights off. Åh, Google din chamera. Lige været i Netto og lige købt noget mad til turen. Jeg lige købt 2 bananer og 2 æbler. Og en pakke nødder. Nuts are great because they have fit in it. But fit is not great, but it's natural fight that is let obtained for your body. So it's better fight than fight. Bus. Er du klar for et flexvlog? Goddag, fyr. Tænk mig bare fedt, mand. Bus, og så er det bare den mindste plads, man overhovedet kan få. Jeg tror lige, du er med. Vi har ikke fået nogen kode til nettet. Der er kode på nettet, nu bliver jeg rigtig ked af, for jeg gider ikke at bruge 4G. Hvad laver du, mand? Hvor har du forladt mig? Tor 1. Jeg troede, vi havde noget specielt, Tor. Jeg synes, det er trylligt tricks. Så er vi delt med klar, mand. Hvem skal? Hvor meget skal det her vende? Det er sådan der. Nå, no, hvor fanden? Ja. Jeg skal være Jax, mand. Nej, mener du det? Kan du det? Ja, det er fordi, jeg ligner pizzabud. Tak for det. Ja, tak skal du. Ja, fandme galt. Jeg døde nu. Sådan er sådan lidt engang. Jeg tror lige du er, hva'? Jeg tror lige du er. Det er multivlog. Det er ligesom... Det er ligesom multijuice. Bare uden juicen. Det er godt, ja. Det er også ligesom den nye Marvel movie. Den er okay. Den er... No spoilers, please. Jeg har sgu ikke set den endnu, så det er sgu... Vil du gerne se den? Jamen, jeg vil gerne se den, ja. Skal vi biffen i aften? Mm, det kan vi godt. Money steals! Jeg tager dig ned. Jeg må sige dig, så kommer jeg sgu efter dig. There's very much light out here. Hallo. Thor, Prøv at komme. Du står lige der, ikke også? Ja. Hold lige kameraet. Hey, what's up, guys? It's Skærs here. Boy, det er en flot, det der, den der. Det er fedt, jeg købte den sidste år, så jeg har fedt. Daddy, det er det rigtigt. De skal man, ja. Nej, de ser sgu da godt ud. Ja, jeg er lige brættet i den. Oh no. You wear socks, I wear socks. Det er ikke gay. Så tror Fortnite dans ihjel. Op med jeres hænder! Kom så, guys. Fortnite dans ihjel. Gør det for vloggen! Gør det for vloggen, Thor. Gør det for vloggen. Du skal gøre det for vloggen. Jeg kommer efter dig. Jeg kommer efter dig, Thor. Din store brød. Så, gør det for vloggen. Jeg kan stå op herinde. Det er nej, Thor. Du ser lidt presset. Lækkert. Thor, hvad skal vi nu? Det jeg sgu ikke. Hey, har du tid et øjeblik til at snakke om Jehovas vidner? Ja. Okay. Jeg synes bare, det er mega tavligt bare udelukke mig for alt det sjove. Jamen, jeg har lige blevet rejser, du har bare... Så kommer jeg her. Kom. Nå, men så leger jeg bare med Søren, fordi han er meget federe end alt for fanden. Ja, undskyld. Ja, så er det. Ej, Sammy, kan man ikke. Jeg skal noget andet. Jeg skal have gode, så skal jeg føde. Det er de der store muller, de ikke er godt at tage. Ej, det er Jacob. Hold da op. Hvad? Hold da op. Ja. Han har bare det der lus. Thor, han har bare det der luskede smil. Han er fandme glad, han er. Jeg er godt for, han er magt. Jeg tror aldrig, jeg har set bedre tv. Jeg er gerne, han er magt. Han er selvsikker på. Prøv at se med stemmelsen også. Hvad hiver hun, mon op? Hvad hiver hun op? Det er magt, du. Nej, det var garen. Prøv at se ham, der er en spænder, de dukker hende.
Det er en tight elevator, det her. Nej, masser. Du har masser af plads. Det er da hyggeligt. Det kan jeg ikke. Der er masser af plads. Der varmer jeg herinde i en sauna, men hold da kæft, mand. Så er vi her på 15. Så er vi særligt. Det står også i Paris, det her jo. Jamen, det er det. Det ser jo sådan helt vildt ud. Kæft, mand. Det er bare jyder på udebanen her. Så har jeg lige fået en anden trøje på her, fordi der er mega varmt så. Og du drikker bare lige noget vand. Vand. Hvad er det, du sidder og laver? Du sidder bare og drikker vand. Du tror, at det er sjovt, hva'? Tror du, det er sjovt, hva'? Ja. Ja. Fandme kvalitet. Jeg er lidt bange for at gå ud på toilettet, fordi alle har lige været ude og skide på nær mig. Ja, det er slet ikke noget problem derude, nej. Hallo? Ja, hallo, hvem er det? Nå, tror det til dig? Okay, fuck dig. Fuck, der stinker. Kan I ikke lukke? Har du ikke lukket døren efter dig? Skal du? Fuck, der stinker. Hvor lige lukket døren, mand? Det lugter ikke så godt. Ej, mand. Det har lige lukket. Ej, alligevel, jeg sidder så. Ja, det er skønt. Ja, jeg har tre forskellige mænd, der har skidt om på en anden slort, mand. Der har dig mod. Det har jeg da. Nej. Og du har lige brugt det ud, har du ikke? Nej, det er ikke mig. Nej, det er mig. What are those? What are those? Åh, oh, coke tips, buns. Men det skal nu være latte. Mega meget mænd, pig. Jeg er nu med jer til en god ting. Nu er jeg bundet en knude her. Ja. Er det ikke flot? Hvorfor jammer du ikke med, Rik? Jeg er træt. Er du træt af hvad? Hvordan kan du være træt? Du har så mange trylle. Wow. Wow. Fight. Slås. Lige nu. På kamera. Slås. Slås. Kom. Okay, vi har lige fået en opgave, der er, at vi skal rundt og tage billeder for nogle ting i København. Og vi har ikke fået noget at vide, hvor vi skal hen nu, så vi går bare lige. Tor, løb! Jeg er ikke danser om, hvor vi skal. Okay, så det vi er i gang med nu, det er, at vi fik til opgave, at vi skulle besøge et eller andet 10 steder og sådan noget. Og vi har prøvet at slå det ind på en GPS, men det er sådan en pakke-app, som man sådan til. Den er beregnet til bil, tror jeg. Så det er lidt mos, men vi prøver ligesom at finde vej over 10 steder. Vi har 3 timer til det her. Jeg er ikke engang, vi har 2,5. Så jeg vil lige pointere, at vi har brugt 40 minutter af dem, for at finde ud af, hvor vi skal hen. Ah, klar nok. Jo, 40 ja. Minutter. Det er bare så... Vi skal ikke tage et bil kamera, så dør du. Vi er endelig done. Vi vinder. Og sådan noget. Vi har samlet sådan 7 ting. Vi er gået 3 dage nu. Vi har været på Christiania. 3 dage. Ryger den danke hvide. Der er meetup her, guys. Bare kom. Eller når vloggen. Be gone. Be gone, thought. Be gone. Væk med jer. Alle de måger. Få dem væk. Så er vi kommet på Great China Restaurant. Hvor kæft det lyder. 200 år. Er det der ikke kattobar? Det er kæft, mand. Det ser sgu da lækkert ud, mand. Kender jeg det der? Så ved vi jo ikke, hvad vi skal have. Mums. Var det god mad? Ja. Tur, var det god mad? Ja, det var sgu meget godt, ja. Ej, det der kinamad der, mand, det var bare ren for tyre. Men det er sådan, vi kan lide det, ikke også? 5 portioner. Er det helt stort? Masser af mongoliansk barbecue, og jeg fik kajsnæsk på min, og sådan nogle... Jeg fik noget broccoli og sådan noget, så det var lidt sundt. Okay. Skal det være med? Hvad? Uno. Nej, ja. Jeg er fucking dårlig. Jeg taber Uno. Jeg gider ikke mere. Hold nu! Hold nu! Seer, close your eyes. Robber. I started off with like a cost of many cards. No. Nej! I was looking. Oh my god. Fik noget af, for jeg kan ikke lide kaffe. Hej. Du er en sølvvang. Jamen, hvad sker der? Sabotage! Vi skal bare til at tage et elevator nu. Den kommer ikke her lige nu. Nej, den kommer ikke her lige nu. I love it. Åh, vi så Ole Henriksen i går. Og Thor så ham ikke, mand. Det var skuffen. Det var fandme skuffen, mand. Vi blev helt starstruck. Han sagde hej til os. Han sagde hej til os, og så Thor han var sådan, hva? Ole!
Det var hvis det var Bubber, så er jeg græs. Bubs, hvis du ser med, tror vi gerne møde dig. Ja. Yeah. Bubber, han er bare love. Han er bare daddy. Daddy. Hvad sker der for mit hår, mand? Hey, Rektor. Det er Mika og Tobias. Jeg ved ikke, synge. Jeg kommer nu. Hey, Rektor. Hey, Tore. Hej, Jacob. Flot t-shirt, du har fået. Jeg har en t-shirt på. Just a pussy. Jeg tager med. Jeg skulle have sovet i bussen. Ryggen. Så griber der længere ned. Er det den? Ej, det tror jeg faktisk. Det var svært for over. Så lige her i sidste weekend, der sidder jeg lige ved det der bord, der er det rigtigt. Så er du der i sidste weekend? Hey, Axel, er du bare spider corps, mand? Det er vores egen lille spider, han kan lave bål og binde ræb og sådan noget i. Drenge! Der er mand med Aalborg Karneval. Let's go! Så, glædelig for 20. Eller, jeg fik lige købt en paraply til senere, så jeg også lige købt en kastanjehulle, fordi de er meget nice. Det koster ikke så meget, så det er fedt. Der regner udenfor. Der regner ikke også, Frederik. Det regner helt vildt. Der regner helt vildt, så vi gad ikke at vandet i det der fældepakken alligevel. Så det var, da vi tvivlede lige, at vi gik tilbage på hoteller. Så skal jeg nogle snacks senere bare chill heroppe. Vi har bestilt pizza til hotellet nu. Vi får lige mad. Rigtig, hvordan kan det være, hver gang vi går ind i elevatoren, så siger den altid overbelastet? Eller når du går derind? Hey, hey. Vi har bestilt for Hungry, vi har fået Just Eat kasser. Og sådan skal det være. Og sådan det. Snak med det. Det. Hello and welcome to Jacob's Food. We have a P lavkage her, og vi har en en P roulade. Det er P ordet, det må man ikke sige. Simpelthen vandet. Hvordan er det? Jeg kun brugt 4% i dag strøm. What the fuck? No. Men ja, vi skal på Comedy Zoo her om lidt. Oh, nej, ikke Comedy Zoo. Har du lige skidt? Er skidt? Har du skidt? Karl var der også. Så er vi her dame. Jeg tror det går. Det er klart det er sjovt at skal have øje her. Ja, det bliver. Nej, det bliver godt. Men det er vist noget med, jeg har hørt, at der er øl og sådan noget. Hov, det er vi ikke gamle nok til. Nej, det må. Så det fortæller vi ikke lige dem. Er vi klar til komediesuge? Eller ja, til cirkusrevyen. Psychos Revivers. Psychos Revivers. Det er ikke cirkusrevyen, de lyver. Kan man ikke have skubt soda, hvem han du skal bare være helt gården i aften, mand. Du var helt smadret. Så er det jo... Nu ved jeg heller ikke, hvor jeg er. Jo, hvis jeg er ham, der er lægen. Ham har jeg lyst til. Ham har jeg lyst til. Jeg kommer ikke til at komme igennem det her. Det gør så rigtig lyst til. Kæft, det er uprofessionelt, altså. Hvis... En hel flok der er her, der sidder og tænker, det er ikke så meget en følelse, du har, det med, at du ikke er rigtig komiker. Du virker ikke rigtig til at vide, hvad du laver, faktisk. Nej, det er det, jeg siger. Jeg er også så klaret af. Hvad synes du om første halvdel? Det er så sjovt. Er det sjovt, det der? Er det sjovt? Nej, men jeg tror... Nå, 2 timers comedy for 25 kroner, var det worth, ikke? Ja, det var fandme... Var det sjovt? Det var så cool. Det var fandme noget af det fedeste, mand. Det hedder KBH-huset. Det hedder Comedy-KBH-huset, eller sådan noget. Ja, stand-up. Stand-up, eller noget huset, mand. Det var fandme griner, mand. Det skal prøve at tage ned og besøge på et tidspunkt. Det er bare søg på huset, KBH, og så kommer... Ja, huset, KBH, og så finder du stand-up dernede. Det er hver tirsdag, eller sådan noget shit. Det er fandme griner, mand. Der er nogen, der prøver... Om 20! Ja, fordelen da. Det kan fandme anbefales, mand. 25 kroner, så går den til velgørenhed. Det er fandme ikke dårligt. Hej vlog, jeg sidder lige nu i min seng, og jeg skal til at gå i seng, men jeg er allerede i seng, så jeg skal ikke til at gå i seng, jeg skal til at lægge mig ned og sove. Ja, godmorgen. Vi befinder os netop nu på hotellet i Sverige. Det er freaking Malmø, mand! Malmø er en stor by lokaliseret i Sverige. Ja, det er det jo. Jeg vidste. Og der er Malmø, det er kommer. Snakker du om, Thor? Vi skal til at sænge nu. Så er vi... Hov, nu klappet skærmen. Ja, vi skal have morgenmad. Jeg skal have en ost i mad med syltet tøj og... Skal lige have sådan nogle lækre muse her. Lige sådan footy-kamera og vinkler der her. Det er lige før, der var nok til at lave 3D-skold, da han så ud. Er det lige før? Skal vi 3D-pande ham? Man går bare helt casual ind i København, og så går man bare ved siden af Hogwarts og sådan noget. Fandme nogle fede ting, de er her i England. Jeg tror, du skal ned og ro. Ja, for sig. Der skal ned og ro bogen, ikke? Ja, det skal
Ja, det skal jeg jo. Det bliver en udsøgt tur. Han er roman, han skal ro vores båd. Joer, nu kan vi rigtig lege, ikke også, Joer? Det er simpelthen utroligt, at jeg skal sidde nu. Hej, Joer. Det er simpelthen utroligt, at jeg skal sidde med dig, altså. Giv et skyg mere. Skal jeg lege koala på båden? Nej, ja. Hey, how are you there? Can you start? Det var en gave fra AP Møllerfonden og er designet af AP Møller drømme. Ja. Prøv lige at overveje en stor vinoplukker. Kan du ikke se, det er sådan, at man lige sådan prøver ned i vin og så... Det er sindssygt, men der er sgu da ikke anker på noget. 30 kroner for 2 kugler. Nej. Jeg får Look at all those chickens! Hold da kæft, et engagement. Jamen, københavnerlivet, det er faktisk rimelig fedt, og det er faktisk der brændende askebær der, og sådan kan det jo gå, når man ikke passer på. Og ej, hvad sat? Det skulle sgu da Robin Kage. Robin Mudder Kage. Ej. Nå. Shhh. I'm bloody case and I stat, mate. Oi, mate. Skal vi på Mangas Mås? Ja. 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 I skal fandme på. Gæt hvad, vi har fået den. Vi har fået din boks. Thor, du stjæler hans donuts. Vi æder dem. Det er kuppet over alle kup. Vi spiser dem. Hvad fanden, Thor? Du er fandme dårlig til at stjæle. Thor, du er godt nok den dårlige tyv i nogen, som siger, du skal ikke stjæle noget, så har du dig tilbage lige med det samme. Thor, så kan jeg ikke blive dømt. Hallo. Er det ikke dig fra Jackson? Er det ikke dig, der er Logan Paul? Hey, du popper højt. Hey, yo, Logan, what's poppin' today? It's great weather, yes. Du er mosterpigen. Hvad er der for kaffe? Aalborg! Går I bare, man? Jamen, nu bliver jeg bare... Vi er nødt til at sige farvel. Video, den er slut. Ved I, hvad det her det betyder? Ja. Yeah. Det betyder, at Jackson Skole 2 er slut. Det vil jo ikke have, Thor. Bliv med mig. Vi skal have videoen til 10 minutter. Det er den sikkert okay. Allerede, fordi vi har optaget fucking meget. Men vi skal have den til 10 minutter. I krammer krammer i 4. Gør vi det? Ja. Ah, din hæ! Au! Vi ses, man! Hey, skurk!